For helvede, ikke en bedre grej, så hvad fanden sker der? Hvad fuck sker der, mand? Fuck. Jeg tror, Christian bliver først. Okay. Løb jeg bare igennem her. Au, au. Ej, hvor du nederen, Maddy. Fuck, hey, mand. Han er løbet ind i den der. Han er nede, han er nede. Han bliver skudt nu, han bliver skudt nu. Du lort, mand. Så det jeg ville gøre for dig før, man sagde sådan, ej, det er lige meget nu. Ikke nu. Oh. Ej, man får helt... Nej! Det mener du ikke, jeg var nede på min skærm. Fuck off, mand. Oh. Nice, står meget bare rundt om til. Oh. Sådan der, så er der mere tid. Skide godt. For fuck. Hvad fanden sker der egentlig, hvis ikke I, så er det den der. Han har brækket ryggen. Fuck. Han er coldblooded på den lille rum. Ja. Nå, han der havde det der før. Oh shit. Oh, hvis jeg nej, så nej. Fuck. Skud for mig, så glemmer jeg, at jeg har taget fall damage. Bliv det. Så tager jeg bare til bil og kører. Fucking Ajax. Oh shit. Ej. Okay, vi kører videre. En folk. Jeg kan ikke tage. Kom og fuck, det er lort, da. Du kan sgu da ikke bare... Hvor fanden sker det her? Nu ser vi, hvordan vi drejer og filmer her. Skal vi bare følge den vej her, eller? Oh! Ja. Oh, what? Blev du også skaldet? Så du bare ned. Ja, jeg døde også hurtigt dig, mand! vi kan bare passe os selv, og så er bare død lige pludselig. We got some fuck. Kan du dreje rundt nu, Dallas? Hvorfor så langsom? Hvad mener du? Hvad kommer mig? Hvad ser du? Du har ikke set det rigtigt, så. Jeg satte den til 900. What? Min er også 900. Hvad sker der, man? Må jeg lige se det, Dallas? Er du pisse fuld, eller hvad? Åh, oh, shit! Oh. Fuck, man! Sikkert er det.